Ladies and gentlemen, velkommen til Planet Zoo endnu en gang. Det her, det er Kongeklippen, min nye zoologisk have. Inspireret lidt af Løvernes Konge, det er derfor, vi kalder den for, netop Kongeklippen. Fordi vi startede med løverne, der gemmer sig her i det høje græs, som det allerførste. Her har vi Zuma, Guldpolet, Frækert, og vi har også broren Sight. Og så har vi Big Mama, der sidder herinde, som har, ja, perfect stats, hvilket er pretty crazy. Hvor I gjorde det farmand? Hvor tonser han rundt henne? Hallo? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Når han kom der, han gemte sig nok også i græsset. De er sgu ikke til at se, altså de kamuflerer sig ret godt i det græs der. Og på den anden side, og grunden til, at vi har den her kødrende af mennesker, som jeg også skal have gjort et eller andet ved, det er, at lige over på den anden side, som jeg jo synes var smart, har jeg placeret de her enorme asiatiske vandbøfler, som allerede har fået et cool unger hister her. Prøv at se de horn der. Jesus. De er meget cool. De har allerede kalve her. Meget cool. Men det virker lidt for godt, fordi der er lidt for mange mennesker, der står her faktisk. Lidt for mange mennesker, der står her. Vores nyeste tilføjelse, det blev ranchen herovre. Ret sejt. Over i skorstenen og det hele. Over ved ranchen, der har vi nogle, ja, nogle bisoner, der bare skider den af. Hunderne noget mindre end hanen. Men de er super, super nice også. Og han æder så hendes lort nu, eller hvad sker der? Jeg kan ikke lige finde ud af det. Men det er i hvert fald Arthur. 1 tons kærlighed. Stu Sween. Ordentlig, ordentlig satan. Lad os lige se, vi er i fuld gang med at forske i netop vandbøfler, og jeg tror faktisk, er vi færdige med vandbøfler nu? Det er vi faktisk, hvilket er godt, så kan vi komme i gang med at forske i bisoner. Så hvad, nu er vi færdige med at forske i dem her. Asiatiske vandbøflers horn er op til 2 meter brede, og de er den nulevende kvægart, der har de allerstørste horn. Jamen, det kunne man da egentlig godt forestille sig, fordi de er enorme, de her horn, de har. Nå, men cool, så kan vi komme i gang med at research bisonerne. Nu er vi fuldt op i de her vandbøfler. Er der egentlig noget underholdning, vi kunne tænke os at give dem, som vi har researchet, vi ikke har fået endnu? Vandbøffel? Bøffel med dobbelt F. Underholdning, aktiviteter. Har vi et eller andet sjovt, som de ikke har endnu? Umiddelbart ikke. Vi har rigtig mange ting inde ved dem, de kan lege med. Vi kan da lige smide en tønde mere, så har de i hvert fald rigeligt her. Det sjoveste, jeg synes, det er jo mudderbadet, vi har lavet til dem herop. Det er ret sjovt. Det er også en kettlebell. Og vi har den her kuppel, man kan gå ned i, hvis man kunne tænke sig at se dem. Så kan man komme helt tæt på dem. Hvilket også er ret sejt. Fungerer sgu meget godt. Så kan man virkelig komme tæt på dem. Very close to the action. De skulle gerne komme op hernede fra et eller andet sted. The party people. Det eneste, jeg synes, der er lidt nøjeren, det er, at det er ikke ret mange, man kan få igennem af gangen. Jeg tror kun, der kan stå 2-3 stykker dernede. Så går man ind her. Der går man ind. Og så kommer man op her, men der kan ikke være ret mange. Nå, børnene, de har simpelthen lige sådan en stolp, de kan stå på. Nå, hvor hyggeligt. Men ja, de hygger den for sindssygt af her. Vi kan se kameravisningen her. Det er sgu meget sejt, sådan en udsigtskuppel. Det kan et eller andet. Og nu er dagen sgu ved at være om. Og vi skal starte på ny igen. Bisonerne, de står bare og gnubber sig op af hinanden. Det skal de lige bede om. De er lidt freaky herovre. Men vi skal videre. Nu er det lidt svært at danse et overblik over parken, når der er så mørkt her. Men vi skal videre. Vi skal simpelthen videre. Vi har lavet løveindhegning, bisonindhegning. Jeg er også nogenlunde ved at være tilfreds med min vandbøffelindhegning. Så vi skal videre. Vi skal videre. Vi skal videre. Jeg er lidt i tvivl om, hvor vi skal hen af. Jeg har lavet en sti, der går ud her, som man ligesom kan gå ved siden af ranchen. Der er ikke rigtig nogen, der benytter sig af den. De går alle sammen over til vandet her og står og kigger ind på dem. Hvor der også klart er den bedste udsigt. Så enten så skal vi have folk fragtet videre den her vej og lave en indhegning herover, eller også så skal vi have en indhegning ud af den her sti, hvor der går. Du er lidt på afveje. Der er ingen madboder i den her zoo. Nej, men du går virkelig også ud i ingenting. Ikke at det vil hjælpe, hvis du gik et rigtigt sted. Men du kan jo starte med at gå, ikke for dig selv, ud i ødemarken. Og se der, det er fandme hyggeligt, mand. Vi kunne også lave noget ud af her, ved siden af vores staff center. Men jeg er træt af, at der er så meget trængsel her allerede. Det er ellers en rigtig bred sti, jeg har lavet. Men det er bare et populært sted. Løverne står og spiser her.
vandbøflerne fjoller rundt i mudderbadet på den anden side. Det er virkelig populært at stå her. Så jeg tror faktisk måske, at, det er det, der gør, at jeg beslutter mig. Jeg skal have flere folk til at gå den anden vej i gaflen. Vi har jo løver herover og WC herover, men der skal også noget andet på herover. Og jeg tror, det der skal på, det er en ny dyreart. Vi skal have flere folk til at gå den her vej rundt i parken. Jeg tror faktisk, det er det, jeg vil. Og nu når jeg tænker over det, burde jeg så ikke fortsætte den sti her? Jeg tror nok, den er 8 meter bred. Burde jeg ikke bare fortsætte den sti herhen? Sådan folk, de kan gå hele vejen rundt. Er det ikke det, vi gør, eller hvad? Bum. Jo. Det er det, vi gør. Det er det, vi gør. Så kan vi få folk. Prøv at se, hvor mange der er her i forhold til herovre. Vi skal have folk den her vej rundt. Så jeg tænker, vi skal have lavet en indhegning herovre. Vi skal give folk en grund, en årsag, en lyst til at gå den her vej. Så jeg tænker måske, at jeg får staffcenteret og så ud. Wow, så kan vi lave sådan en boomerangformet indhegning. Det kunne være meget cool. Som sådan strækker sig, den går måske ud her til staffcenteret, og så strækker den sig langs stien her. Wow. Spørgsmålet er så bare, hvad vi skal have. Vi har jo været igennem rigtig mange af dyrene. Så det er sådan lige, hvad kunne vi godt tænke os? Den europæiske los, meget cool. Den kan jeg ikke huske, om vi har haft faktisk. Grizzlybjørn havde vi den sidste suge. Og sæler, de er fandme også hyggelige. Sæler er bare evigt og altid sjove og hyggelige. Gibboner, de er også meget sjove. Elefanterne er bare altid content. Jaguar, hold kæft, jaguar, de er også fede. Jeg havde med solgt mange jaguar i min tid. Er du sindssygt, jeg har bidraget. Der var faktisk en, der skrev på min sidste video, at han stadigvæk havde en... Var det en jaguar eller en løve eller et eller andet, han havde købt af mig fra Daddy Zoo. En gammel zoo, vi har lavet, der hedder Daddy Zoo. Han har købt et rovdyr derfra, og han har det stadigvæk. Bare som sådan et minde, det synes jeg virkelig er cool. Jeg blev helt glad for, dengang jeg så det. Hvad med polarulve? Polarræve? Polarulve? Jeg tror aldrig, jeg har haft en polarulve. Canis lupus arctos. Virkelig cool. Inspektøren har forladt zoen. Renligheden er i top. Vi har nul uddannelse. Det er jeg godt klar over. Jeg tror godt, jeg kunne gå med en polarulv. Bare fordi den har jeg aldrig haft. Den lyder da røvfed. Jeg mener, jeg har haft polarreven. Okay, der er nul polarulve. Sådan. Til salg for blade. Der er kun nogen, man kan købe. Det er jo crazy nok i sig selv. Skal vi se, om der er nogen, der har lavet et eller andet Polar Wolf i to ord? Er det sådan? Polar Wolf Info. Hvad er det her for noget? Det er sådan en stand, hvor man... okay. Ej, okay, det er da super fedt. Den kan vi lige tage i hvert fald. Så har vi den. Polar Dome. Det ser helt gagag ud, det her. Hvad fanden sker der her? Ej, okay, så går man ind i sådan en dome. Hvad? Ej, det er det sygeste, jeg nogensinde har set det her. Ej, hvor er det sindssygt. Hold kæft, det er flot. Ja, okay, det er så, de har så lavet isbjørn derinde, fordi det er polar, selvfølgelig. Polar bear. Ej, hvor er den flot, mand. Det er ikke helt det, vi leder efter, men slap af, den er flot. Polar bear habitat, polar... Der er meget polar, der er ikke så meget polar wolf. Jeg er lidt i tvivl om, hvad den hedder på... Om den overhovedet hedder polar wolf på... jeg kan godt være lidt i tvivl. Hvad den hedder sådan på engelsk. For hvis jeg bare skriver wolf, så får vi jo de almindelige ulve, tror jeg. For er der ikke også almindelige ulve, det tror jeg. Jamen lad os da bare prøve at se, om vi kan bække sådan noget sammen selv så. Først og fremmest, vi kan i hvert fald sagtens lave omridset til at starte med her. Kun anden grad 1,25. Hvad? Det kan da ikke passe, det er en ulv, vi snakker om. Den kan da hoppe 1,25. En 80 kilo stor han, der er næsten 2 meter lang. Han kan eddermame godt hoppe 1,25 meter. Men altså, ja, hvis spillet siger det, så er det jo sådan, det er. Så 1,25 anden grad. Jeg tænker, vi tager kædeled. Det er sådan rimelig nemt at kigge igennem. Så tager vi buede sektioner. Vi tager 20 meter. Hvorfor er det ikke buer? Vil du være sød at bue? Hvorfor fanden buer det ikke? Sådan der. Så buer det.
Så kører vi den nemlig langs stien her. Og nu kan det godt virke, som om den her indhegning bliver enorm, men så alligevel, det gør den ikke. Fordi så tror jeg, vi skærer den af her, og så bliver den sådan... Den bliver ikke særlig dyb, men den kommer bare til at være sådan rigtig aflang indhegning. Så sådan hele vejen langs her, der kan man så... Jeg ved, hvad jeg faktisk godt kunne finde på. Jeg kunne forestille mig, at man skal gå... Der måske også kommer en sti her. Men så tror jeg faktisk herfra... Der kunne jeg faktisk godt finde på at lave mursten, bare sådan for at... Bare lige for sådan at lukke lidt mere af, og få ligesom at vise, at det her, det er sådan væggen, det er bagenden, det er sådan... Der er bare sådan lukket af, fordi her behøver man ikke lige at kigge ind. Ja... Ej, du behøver ikke lige buge det sidste stykke der skal du bare gå lige hen, det ville være fantastisk. Det synes jeg godt, vi kan være tilfreds med. Ja, så får vi også lige grænset lidt af til staffcentret der. Er det ikke en meget fed indhegning? Det var den her boomerangform, jeg sådan ledte lidt efter. Så jeg kunne jo måske lægge en indhegning i midten herover, fordi det, der ligesom er målet, det er lidt derude i, det er netop det her. Og det ved jeg ikke, om det sådan er noget, vi kommer til at bruge, men... Det er i hvert fald lige den umiddelbare tanke, og så kunne man lægge en bedre indhegning her. Vi kan også have nogle udstillinger her, måske. Men det her, det er... Den umiddelbare tanke. Så skal vi så... Jeg går ud fra, at vi skal have sænket temperaturen gevaldigt. Den her suge, det er jo en slette. Det er kongeklippen. Det er Afrika. Minus 12 grader til max 16 grader. Der er 33 grader lige nu. Så... Ja. Vi skal have noget nedkøler her. Og jeg tror, vi skal have en del af dem. Lad os lige prøve at sætte en. 0 grader kunne man... Jeg synes faktisk, vi skal køre minusgrader, bare så vi kan have lidt sne. Vil det ikke give mening? Det synes jeg, vi skal. Bare så der kan ligge lidt sne. Det vil se godt ud. Må jeg ikke godt flytte den her ned i jorden? Hvis ikke den allerede er det. Det er den faktisk ikke. Må jeg ikke godt det? Må man ikke? Nu bliver den godt nok rød. Eller hvad? Må jeg ikke godt flytte den ned i jorden, eller hvad? Okay. Og så skal vi bare have nogle stykker af dem. Og jeg går ud fra, når jeg bare kopierer den der. Så... Så håber jeg lidt på, at det er den samme temperatur. Altså alle steder. Ja, okay. De andre, de kom i hvert fald ikke ned i jorden. Så jeg kan ikke helt kopiere placeringen. Jeg håber altså, at de virker, selvom de kommer ned i jorden. Det tror jeg altså, de gør. Vi kan i hvert fald afprøve det. Vi kan prøve at smide noget sne herind. Se, hvordan det lige lykkes. Kan man ikke godt nok få falsk sne? Hvordan fanden har man gør det? Der er terræn her, så kan man male... Jo, du kan male sne her. Jamen, jeg mente det nok. Og der er så rimelig god mulighed for, at sneen det bare smelter instantly. Med mindre de her kølere, de får... ligesom gør sine ting her. Wow. Og det er allerede bare smeltet fuldstændig væk. Jeg går ud fra, at det er fordi hernede, der er de sådan begyndt at virke. Vi skal jo også betale periodiske strømomkostninger for dem. Nu kan jeg faktisk være lidt i tvivl. Har vi overhovedet strøm slået til dem? Nej. Ikke de yderste her. Der er faktisk heller ikke strøm til... Hvad fanden er det herhenne? Skal de have strøm, eller hvad er det her? Den er ineffektiv, dyrlægeklinikken, fordi der ikke er strøm til den. Nå. Okay. Jamen, skal vi ikke bare lige se, om vi kan lave noget strøm? Vi kan også lave solpaneler. Bare for at gøre det lidt mere pretty to look at. Ah, det kan vi fandme ikke. De rækker ikke så langt. Transformatoren rækker meget længere, men er også meget grimmere at kigge på. Hvis vi placerer den her, så kunne vi sådan set nå både køleren derover og... Jeg kan godt finde på bare at sætte den her. Så kan den ligesom nå det hele. Ja, det gør vi. Og så må vi ligesom lige få dækket den til. Det var også der, vi havde tænkt på, at der kunne være noget indhegning af en art. Men sådan må det ligesom være til at starte med. Okay, hvor er de der varmere nu? Det bliver svært for mig lige at få fat i dem. Hvor er det ikke her et sted? Der var en i hvert fald. For jeg tænker faktisk, at vi lige umiddelbart gerne lige vil have... Måske lige have lidt i hullerne her også, som man siger.
Bare fordi... Ja, jeg er faktisk ikke sikker på, at den er inden for strømrækkevidde. Er der strøm i den her? Ja, den virker godt nok. Det er bare så, vi kan få beholdt sneen. Det vil jeg jo rigtig gerne. Jeg vil rigtig gerne have, at vi beholder sneen inde i zonen her. Bum. Vi skal beholde sneen. Ellers er det sgu synd for dyret, mand. Det er synd for dyret. Godt. Så skal vi bare have dækket det her møgsvin til. Vi kunne også godt have... Vi kunne også godt have... Hvad? Hvad hedder det? Power... Hvad det hedder? Jeg kan ikke huske, hvad fanden de hedder. Power and water. Water and power. Man kan få nogle ret fede nogle af dem. For eksempel den her. Men jeg mener altså også, der er nogen i spillet. For eksempel bare afrikansk. Ja, den her, den er faktisk også rigtig cool, den her. Den her, den er også rigtig cool. Der kan du også gemme dem ind i. Det er altså også sejt. Der kan du også gemme dem. Så kan du ikke se, hvad det er. Og de er sgu stadigvæk være i fin brug og det hele. Og det er jo ikke noget, du sådan lægger mærke til. Så skal vi bare have et voldstort træ her, og så kører vi. Vi skal have et ordentligt. Er det noget bøg, vi er ude i? Et eller andet massivt? Ah, må det måske lige sådan noget der. Bare et eller andet lækkert. Ja, tak. De kan virkelig være sture. Ja, så ved jeg ikke lige, hvad vi gør her. Om vi skal have et eller andet sat her. Vi kan lige reservere pladsen indtil videre. Ja. Godt. Skal vi lige få lavet en indgang og lige kigge lidt på... Altså sådan parametrene for habitatet. Hvor stort er det? Hvad kan det? Hvor stort er det? Hvad kan det? Mixtape ud snart. Ja, yeah, det skulle bare smide den op lige her ved siden af... lige ved siden af staffbuildingen. Så skal der ikke gås ret langt. Bum. Nu kan vi så klikke på det. Nu er det 4,6.000 kubikmeter. Hvad har... ulven brug for. Den har brug for 1.100, når den er alene. Hvad så, hvis der er to voksne, tre unger? 1.300. Okay, så den er kæmpe. Altså kæmpe. Men vi kommer så også til at tage noget af pladsen, fordi vi kommer til at sætte alt muligt halløjehister her. Skal vi have en mere hernede i hjørnet, eller hvad? Vi skal have lidt mere. Vi skal have noget sne. Vi skal bede om det sne. Be om det sne, mixtape ud i 2025. Lækkert. Så kan vi sådan set godt lige flytte dig lidt mere ned i hjørnet. Boom. Vi skal fandme have noget sne, mand. Er du gal? Skal have det sne? Det skal vi. Det tager lige lidt tid, før de virker. Skal den egentlig også reset? Nå, den resetter også, når man flytter den. Men vi er enige om, de alle sammen er minus 5 nu. Bare lige sådan, at sneen den bliver liggende, når de lige virker ordentligt. Yes. Ja. Når de lige får lov til at køle ned dem der, så tror jeg, vi har sne nærmest hele indhegningen. Det er fedt. Overvejer lidt og køb polarulvene med det samme. Nu er der jo så kun noget værd lort på markedet, så det er jo det, vi ligesom er. Ej, hvor kunne det være sygt, hvis man havde nogle ordentlige polarulve. Jeg tror, man kunne sælge dem for 1 milliard, fordi der bare ikke er noget på markedet. Nå. Det er det eneste, der ligesom er, så det bliver vi nødt til bare at tage. Vi sender dem til Zoon. Og så og så kigger vi lige på det bagefter, hvad de sådan hvad vi lige skal have gang i. Hvad med vores dyrlægeforskning, hvordan går det? Vi har fået 4 levels med bison, eller hvad sker der? 4 levels med bison. Jamen lad os lige kigge på det. Lad os kigge på det. Bison er det største landdyr i Nordamerika. Bison kan løbe 35 meter i timen, når den angriber med fuld hastighed. Det er fandme hurtigt. Altså det er som et hurtigt menneske. Bison har et dårligt syn, men har fremragende hørelse og lugtesans. Okay. Og så har vi låst op for nogle ting til den. Okay, og her har vi så polarulven. Trivselen, den er egentlig ikke sådan vanvittig lav. 56 er ikke... Og vi har simpelthen også noget bison afkom samtidig her. Hvad fanden sker der for det? Wow. Polarulven har sluttet sig til en flok. Nej, hvor sindssygt. Vi har fået Tyler her. Som er 167, 100. Er det den eneste, du har fået? Hvad sker der for, at polarulven har sluttet sig til en flok? Det har jeg aldrig set før. Det er da meget fedt. Så det vil sige, nu har jeg en flok. Jeg så faktisk ikke, hvor mange de skulle være. Hvor mange skulle de være?
de der polarulve der. Det ved jeg faktisk ikke. Så de har ikke noget, hvad hedder det, hårdt ly, det skal vi lige have lavet. Polarulv, lad mig lige prøve at se her. Hvor mange skal de være? To er nok, to er nok. Så nu er de en flok på to. En lille flok. Okay, så deres trivsel er ikke sådan helt smadret, men den er absolut heller ikke god. Så nu snyder vi lidt. Vi gør det, at vi skår polarulv. Og så selvom vi har nul forskning i polarulven, så deler de tit underholdning med andre dyr. Og så er man heldig, at man kan bruge noget af det samme. For eksempel de her isbolde. Og lad os få dem hen til publikum. Så kan de lege med nogle isbolde herovre. Der er også noget sneboldsværk. Det er også meget hyggeligt. Og nu har de 100% legetøjsforbedring. Mm. Så skal de bare lige have noget ly her. Det ser sygt nok ud, der bare er hård solskin lige nu. Og så er der bare sne herinde. Det er ret vildt. Crazy habitat. Okay, det er virkelig også et stort habitat. Hold nu kæft, det er stort. Måske lige for stort. Det er også totalt weird at have polarulve herude i, ude i Afrikasletten. Er det for weird, eller hvad? Er det lidt for weird, det vi har gang i her? Måske det skulle have været en dome. Måske vi skulle have lavet en dome, fordi så er det ligesom sådan indendørs, man har det afkølet, og det giver måske lidt mere mening, eller hvad? Skulle vi have lavet en dome, eller hvad? Hmm. Jeg gætter ikke på, at de kan gå sammen med nogle dyr, fordi de æder jo ting. Okay, det er ret sejt. Det er ret cool. Det er ret cool. Det er ret cool. Crowden er i hvert fald mødt op talstærkt for at se de nye dyr. Men vi skal godt nok have lavet et eller andet. Bison er ved at nedkomme afkom igen her. Det er så den anden hund. Hund nummer to. Hund nummer to. Som også får en kalv. Hun kalver! Det er Emma her. Ja tak. Jeg ved sgu ikke helt med den her. Den virker også malplaceret. Jeg tror, det ville være bedre med en dome. Fordi at, så har man det sådan ligesom inde i en kuppel, og så virker det lidt mere realistisk. Hvorimod det her, det er bare sådan et kæmpe stykke nedkølet land, jeg bare sådan har placeret. Jeg ved ikke helt, om jeg kan lide det. Jeg ved ikke helt, om jeg kan lide det. Prøv lige 2 sekunder, den er lige væk at overskide det hele, den her. Hold da ferie, mand. Ej, nej, hvor lækkert. Nu er den bare glad igen. Ja. Jeg ved sgu ikke helt. Der er nok nogle varme ting her. Det må man til gengæld give. Det var ikke meningen. Guys. Jeg kan ikke lide det, og jeg synes, vi skal lave det ordentligt. Jeg synes ikke, vi skal have det der halve noget der. Hvor vi ikke sådan helt... Nej, det duer ikke. Så nu tager vi dig. Og flytter til... karantæne, handelscenter, whatever. Vi tager dig, inden du dør af varme. Og flytter til handelscenteret. I don't like it. Altså, det er okay. Det er fint nok, det er ikke det. Men det er ikke... Det er bare ikke godt nok. Der bliver simpelthen stadigvæk lige smidt penge her i her. Nå. Jamen tak for det. De bliver ved med at smide. Nå. De har simpelthen betalt mig for, at jeg fjernede det lort. Det er sindssygt. De har betalt mig for at fjerne det lort. Det er bare sådan lidt... Åh, det er fandme for god stil, at du endelig lige kom af med det der. Okay. Se, jeg tror bedre, jeg kan lide det indendørs, fordi det virker for fjollet, at der ligger det her Winter Wonderland midt på en afrikansk slette. Og så synes jeg altså, det er bedre, at vi kommer af med det, i stedet for bare sådan at have det, vi har lavet. Thors hammer. Okay. Okay, det er ret sygt. Men hvorfor? Altså, det er jo ikke... Det er ikke Marvel-universet. Her der er der et polar bear enclosure. Noget, som man måske hurtigt kunne lave om til netop en ulv. Det ser ret fedt ud. Ja.
polar bear. Altså, de behøver jo faktisk heller ikke at gå i sne. Var det ikke op til 12 grader, de godt kunne have? Så behøver det jo ikke at se sådan helt winter wonderland-agtigt ud. De kan godt gå op til, jeg tror, det var 12 eller 14 grader. Så det behøver ikke at være sådan. Og de isflager. Det ser altså også vanvittigt ud. Men det er også bare som om... Altså, det passer bare ikke sådan skide godt ind. Altså, at have ulve i her i Afrika. Jeg kan faktisk lide det så lidt, at jeg sælger dem her tilbage. Jeg ved ikke, jeg kan bare ikke lide det. Så kan det godt være, at vi har brugt 25 minutter på ingenting, men så fik vi det eksperimenteret lidt, og det synes jeg faktisk også giver mening. Vi fik lige eksperimenteret lidt, og det synes jeg giver super god mening. Jeg kan bare ikke lide det, og jeg kan bare mærke, at jeg vil have det, og jeg vil have lyst til at slette sugen, hvis jeg kørte videre med det. Jeg synes, alt det andet, vi har lavet, det spiller. Jeg synes, alt det andet, vi har lavet, det spiller mega godt ind. Det passer godt sammen. Temaet er der. Jeg kunne ikke lide det her. Det kunne jeg bare ikke. Det kunne jeg simpelthen ikke lide. Så jeg er faktisk super glad for, at vi har fjernet det igen. Jeg kan ikke have det. Det kan jeg ikke. Det føles forkert. Så hellere noget andet. Jeg tror simpelthen ikke, altså sådan nogle snedyr kommer til at passe ind her. Og pumaer. Dem er jeg ikke sikker på, at jeg har haft. Men det er noget tid siden. Jeg tror, jeg har haft pumaer. De er altså seje. Ja, de skal så have klatresikring af 3. grad. 3 meter højt hegn. De er nemlig udbryderkonger af den helt store skuffe. Pumaer, ja. De er seje. Vil passe bedre ind. Langt siden jeg har haft dem. Okay. Det er så ikke lige en puma, det der går nok. Men det går også til pumaer, går jeg ud fra. Selvom at... der går nok rigtig mange geparder her. Det er ikke en puma, det der. Det er en loss, er det ikke det? Eller sådan en caracal. Det ser da ret gagag ud. Hvor stort er det lige? Det ser kæmpe ud. Fine detaljer. Kan godt lide træbroen der. Så det vil sige, at det er sådan et nedsunket habitat. Der går også løver der, så der kan gå lidt af hvert derinde. Lad os håbe, vi kan finde det her. Jeg prøver bare lige at skrive puma. Alligator mine. Ja, det er jo så altid problemet. Jeg tror ikke, det er her. Skal jeg prøve at skrive caracal? Det er det heller ikke. Ja, og så har vi så problemet. Hvad i alverden har han kaldt lortet? Habitat. Hvad har han kaldt lortet? Hvad er thumbnail-billedet for det? Hvordan skal vi nogensinde kunne finde det? Kan I for helvede ikke bare kalde det det samme? Som... Ja. Så man kan sortere med Steam. Men kan jeg filtrere efter de nyeste blueprints? Nej, det kan jeg ikke. Fordi at det har jeg ligesom brug for at kunne sortere efter de nyeste, der er kommet. Men ja. Så det er her et eller andet sted. Lion habitat. Lion shelter. Komodo-drage. Åh ja. Komodo-drager, de er virkelig også fede. Mandrill-paradiset. Det ser da også ret sejt ud. Kunne puma ikke også godt leve derinde? Ikke sikkert, at hegnet er højt nok. Jeg tænker faktisk, at hegnet er den afgørende faktor, der kommer til at være. Jeg hader det her. Hov. Det er den her. Det er fordi, det står på, det står simpelthen på russisk i in-game. 40.000, det gør nok mange penge. Så var det ikke meningen, at der skulle være noget... Ja, så er der stilleskilt her. Ja, så går man simpelthen hen over indhegningen og kigger ned på dem. Kæmpe mosvin af en indhegning. Det her er dog fuldstændig svimmel. Måske endda også for grov, faktisk, tænker jeg. Jeg tænker faktisk måske også for grov for mig. Jeg synes godt nok, at den bliver meget stor i forhold til det andet, vi har. Og her er meget enkelt, meget simpelt sådan. Det er jo nærmest en indhegning. Det er bare et bur. Så er der et puma habitat her. Vi kan lige så godt få lidt inspiration, altså gøre det ordentligt. Det var godt nok meget lille til gengæld. Og er de sten der er nok til at holde det ude? Det er altså 3 meters klatresikret hegn, de har brug for. Det ser ikke særlig sikkert ud. Der er også et puma habitat her. Lidt grønnere, mere frodigt det der slagsen. Når der er sådan en viewing platform, man går ud på, dem har jeg altid været fan af. Når de er hævet.
Ja, så går man op på platformen og kigger ned over. Okay, det er også meget sejt. Ja, skal vi prøve det? Habitat de Puma. Habitat de Puma. Vi ser, om vi kan finde det. Please sig, du har kaldt det Habitat de Puma. Amen, please. Hov. Skete der et eller andet der? Loaded der et eller andet der? Nej. Jo, det var der. Åh, det er fandme også stort. Ja. Det går nok også enormt. Men det eneste, der er der, det er, at man går ind der og kigger ud. Resten, det er sådan... Så det er bare hævet over jorden. Jeg går ud fra, at vi skal have det ned der, sådan at dyrepasserindgangen, den ligger der. Den går og passer med jorden der. Ja, og så er det hævet, så man skal gå op her. Og så er der uddannelse, der er bænke, der er det hele. Og så kigger man sådan ind over. Altså, det ser meget sejt ud. Og hvad kostede det? 38.000, det er altså også en okay spandpenge, vi skal give for det her. Ikke helt lige så stort som det andet. Kunne måske lidt nemmere placeres. Jeg kan bedre lide det, det er 100%. Jeg kan bedre lide det, det er 100%. Der er lige lidt med noget terræntilpasning her, vi lige skal have til at lykkes. Okay. Seriøst? No way. Jeg har ikke gemt. Jeg har optaget i en halv time. Jeg har ikke gemt. Ej, kom nu. Jeg har optaget i en halv time. Jeg har ikke gemt. Nej. Okay, men spillet har gemt. Fordi jeg har stadigvæk over 80.000. Man kan se, at jeg har haft en indhegning her. Jeg er slettet igen. Habitatets renlighed udgør en fare. Hvor fanden var det henne? Habitatrenlighed. Dyretrivsel. Hvad er det for noget? Nå. Okay. Hov. Er det, fordi du er stresset, du er gået indenfor, eller hvad? Ja. Og så har vi nogle løveunger, der er ved at blive voksne, og det skal vi også lige passe på med, fordi de kommer til at slås af helvede til med deres forældre lige om lidt. Okay, så ladies and gentlemen, der er gået en halv time, vi er ikke kommet videre. vi har lavet en sti her, og så har vi dækket vores det der ting til her. Det er det, vi har lavet. Det er faktisk lidt fail. Det er faktisk ikke så godt. Og jeg har aldrig lagt mærke til, at der ligger sådan nogle grønne plader oven på den her, det her ly her. Eller sten. Det er sgu meget sejt. Nå, jamen, der er ikke sket så meget. Løvemor, hun er altså lige nede og tage en dykker. Jeg har været ved at undersøge lidt, hvad vi gør med puma-indhegningen. Jeg er stadigvæk en lille smule i tvivl. Men så bliver jeg lige distraheret, fordi at, vi har altså nogle unger, som er ved at være voksne her. Og jeg skulle lige sikre mig, at de ikke kommer op og pøl med faren her. Vi står her og henter dufter til noget urteduft-markører. Så har vi moren. Hun er faktisk gammel nu. Nej, hvor sygt. Hun kan ikke få flere unger. Eller det kan hun nok godt, men jeg tror bare, muligheden er ekstremt lav. Lidt ærgerligt, for hun er jo perfect i alle kategorier. Så hun nåede kun at få et kul. Er det sandt? Og her har vi så en af ungerne, som vi nok hellere må sende til... Ups. Kan jeg lige annullere flytning? Nej, det kan jeg ikke. Vi skal i hvert fald lige have sendt dig til opbevaringscenteret, og det samme skal vi med... Hvor fanden var den anden? Den ligger så sover her. Bum, handelscenter. Yes, sir. Og dig her, når vi lige kan. Og sådan der, handelscenter. Bum. Men virkelig nederen, moren, hun er gammel, fik hun virkelig kun et kul for mig. Kan det passe? Nej, hun har fået to. Havde vi solgt dem, eller har vi så stadigvæk dem? Nej, vi har godt nok... vi har nogle flere, tror jeg... Ja, vi har fire unger, vi har fået her i Kongeklippen Zoo. Altså, hun har givet mig fire unger. Så det er altid noget, vi har fået lidt ud af hende.
Men jeg ville nu egentlig gerne have haft mere ud af det. Nå, men jeg er kommet frem til, at jeg tror, skulle vi bare selv prøve at bygge sådan omridset af en puma indhegning, et puma habitat nu. Jeg tænker, det er det, vi gør. Men det er jo 3. grad og 3 meter, så kædeledet for eksempel vil ikke gå. Så vi skal ud i stålnet eksempelvis, for bare at kunne holde dem bare lidt indendørs, fordi de er det, man kalder stjernepsykopater, sådan nogle pumaer. Så lad os lige starte med at sætte noget stålnet rundt, som forhåbentlig kan holde dem nogenlunde indenfor. Så tager vi lige en lige sektion her, måske på sådan 5 meter. Bum. Bum. Så buer vi det lidt her. Bum, bum, bum. Langs stien her, som vi altid har gjort. Og så tænker jeg, at vi gør det samme. At vi tager mursten. Prøv en kæd. Nej, prøv en stålnet kan bestiges. Men kan vi så ikke bare smide den der head på, så at man ikke kan kravle over? Det er ret sikkert på, at man kan. Det er ret sikkert på, at man kan. Jeg kan godt gøre sådan, at man ikke kan bestige det. Det mener jeg altså godt, jeg kan. Vi laver den lige lidt mindre den her gang indhegningen, fordi den var simpelthen for stor sidst. Alt for stue. Der er ingen grund til at gøre den så enorm. Bum. Yes. Så tager vi lige og redigerer barrieren. Vi skal have omridset. Så skal den være 3 meter. I hvert fald. Ja. Og så skal vi have de der sektioner på flad overkant. Lad os se her. Vi skal have sådan en her venstre. Ja. Så det vil sige, at der kommer sådan en kant på her, der gør, at de ikke kan kravle over. Og det er der altså behov for, fordi de er udbryderkonger og sådan nogle pumaer. Ja, nu har vi da rimelig fedt omrids i hvert fald. Vi gør godt det samme, som vi gjorde før. Vi skal have indgangen. Jeg tænker, vi kører den i stål, gør vi ikke det? Kører den bare her, ligesom sidst, hvis den kan være der. Og det kan den. Boom. Og så er vi ligesom rolling. Ja tak. At dem, der var på markedet... Ja, lige før var der faktisk nogle ret fine dyr nogen på markedet, men de er så allerede købt eller udløbet. Der var faktisk nogle ret fine på markedet lige før. Lige nu kan jeg se, at... farlig kamper må være alfa. No. Okay, to sekunder. Vi skal lige... Hold da kæft, de går amok, mand. Jesus. Rolig. For så de udfordrer lige faren der. Og der er en kalv mere herinde, er der ikke det? Der er 2 hunder her, ja. Så er der altså en kalv mere et eller andet sted. Nå, han er der. Nej, det er en hund. Ja, men du kommer... Ja, du kan jo synes ikke godt gå med faren, men så kan han jo bare bedække dig. Det er indavlet, det er ikke så godt. Så hende smider vi også lige i centret. Det lød sygt, da de ramte hinanden. Ja, ja. Sådan det er jo. Nå, jeg er lidt træt af, at der var nemlig nogle dyre... Der var faktisk en rigtig dyr hund og en rigtig dyr han, som var mega fede. Men de var fra samme zoo. Det opdagede jeg heldigvis, så det ville jo heller ikke du, for så er de nok søskende. Okay. Jeg har bare lige købt nogle fuldstændig random nogen på markedet. Så må vi ligesom se, hvad det kan blive til. De er sgu sådan lidt pisse lort, dem her. Sådan rent genetisk er de ikke noget at råbe hurra for. Men de er stadigvæk fede, det er jo ikke det. Og jeg tænker, nu kan vi bare lige få nogen, så vi lige kan komme i gang med at have pumaer. Yes. Så nu har vi fået en han og en hund, bare ganske stille og roligt, ikke noget særligt. Så tænker jeg, at vi lige kan gå ind og give dem et eller andet, noget gaffelbuk, noget klatregren, noget et eller andet. Frossen græskar, et eller andet, de kan lege med foran publikum her. Og så kan vi, en zebra-pinjata, det er da også meget sjovt. Og så kan vi ellers lige kigge på det. En reaktionsfodermaskine. Er det som en reaktionskanal, bare en fodermaskine? Okay. En papkasse, de kan kravle ned. Jeg tænker bare, vi sætter en masse sjove ting her foran publikum. Når en rotationsfodermaskine. Sætter bare en masse sjove ting her foran publikum. Der er også de her gelænder her. Dem kan de også godt lige hoppe på. Boblemaskine. Vi skal have noget klatreplatform til dem i hvert fald. Hold da op. Vestafrikansk løber ved at parre sig. Nej, seriøst. Hun er ellers gammel. Hun tager sgu lige et kul mere, selvom hun er gammel. Måske, hvis det lykkes. Ja, det gjorde det. Fedt, så jeg får 3 kul ud af hende. Det er altså hende, der er 100%, 100%, 100%.
100%. Hun er perfect i alle stats. Så det er rimelig dope. Nå, har jeg sat nok ting til jer? Ikke helt. Der er noget terræn og noget hårdt lys, som mangler her. Det er fordi, I gerne vil have kort græs. Det kan vi altså hurtigt fikse til jer. Kort græs. Your wish is my command. Lidt jord kunne jeg også godt tænke jer. Ja. Det kan vi altså også godt skaffe. Lidt mere af, hvis det er sådan noget, I godt kan tænke jer. Bum. Og så skal de bare lige have noget hårdt ly. Kæmpestort sådan klatreramme stativ ting, vi har lavet til dem her. Leder med høj. Jesus Christ, et stativ. Ja, ja. Og det bliver med det samme udnyttet. Kan de søge godt hoppe helt derop? Okay, det er sejt. Okay, det er sejt. Mega sejt. Nå, men lad os lige få nogle donationskasser hen igen. Og skraldespanden også. Fordi nu har vi jo ligesom en fungerende indhegning igen. Jamen, den er kæmpe, den indhegning her. Jeg ved ikke helt, hvad jeg synes om det. Men det her, det er selvfølgelig sådan mesterstykket. Det er sådan the main piece lige nu. Jeg synes dog, at vi skal have lavet noget vandfald af en art. Jeg ved ikke helt, hvordan vi skal lave det. Men jeg synes, der skal være et eller andet sjovt at kigge på her. Ej, det er ikke rigtigt. Så det der, det er toppen. Så skal vi have... Ja, jeg synes, der skal være et eller andet vand heroppe. Og så skal vi have midten... Her. Og så skal vi have noget bund. Hernede. Der skal vi nok lige først have lavet lidt terræn til det. Ja. Og så kan der være lidt oprørt vand her. Oprørt vand. Hvor meget... Ja, sådan der. Det virker super godt. Og så kan vi lave bunden 10 meter her. Jeg skal bare lige placere den ordentligt her. Ja, tak. Det giver lidt mere, ikke? Skal vi ikke også have nogle planter eller et eller andet? Sådan nogle hængehaløj her. Ikke hængepatter, men I ved, hvad jeg mener. Man kunne godt vælge at justere til overflade her. Der er bare nogle gange, det er lidt træls at arbejde med. Ja, fordi så sætter det sig skævt og alt muligt. Men begge dyrene, prøv lige at se, er altså op her. Det er nærmest også en kongeklip, ligesom løverne er på. Begge dyrene, de hænger altså ud heroppe. Oj! Men de spawnede desværre der. Og det her, det er altså en klatreframe, som spillet selv har lavet. Altså, det er sådan en af de der sådan pre-lavede ting, som spillet... sådan foreslår. Så det er altså udviklerne selv af spillet, der har lavet det her. Hvilket er lidt sindssygt. Jeg tænker, det er godt nok lige at få lidt planteværk hister her. Det der justerer til overflade, det fungerer bare ikke sådan super godt. Skal vi de er da også meget sådan farverige. Hold kæft, der er meget sådan... De kan ikke sådan rigtig hænge ved her. De despawner konstant. Det er da sådan lidt ærgerligt. Er det ikke det? Også sådan lidt mærkeligt. Lad os bare lige sætte lidt blomster og hister her. Lige pimpe den her lidt op. Gør den pænere på en eller anden måde. Ja. Ja, ja. Bedre. Hvordan har deres trivsel det egentlig? 9% på grund af stress. Okay. Jeg synes, vi skal prøve at hurtigst muligt arbejde på noget shelter nu. Vi skal lige hurtigt finde noget shelter. Dragon skeleton. Det er jeg ikke helt sikker på, det er det, vi skal have lige nu. Men det er det faktisk. Det er faktisk lige nøjagtigt. Det er faktisk lige nøjagtigt dragon skeleton, vi skal have. Dragon shelter, den. What? Hvor stort er det, Dracarys? Det er jo Game of Thrones, det her. Hold kæft, det er stort, mand. Nej, det er et shelter! Ej, nu kan jeg ikke være i mig selv længere. Det er seriøst et shelter. Ej, det er...
Det var ikke så godt sat, det der. Det er seriøst et shelter. Hvad skal der for det? Hvordan ved jeg... Jeg skal lige se, hvor er høget herinde. Det er det, jeg skal gå efter. Der. Ej, nej, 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 nej. Hvor er det sygt, det her. Så skal vi bare lige have flyttet noget ligegyldigt legetøj rundt her. Og så skal vi have ekspanderet indhegningen her. Det kan jeg fandme. Det er jeg bare mand for. Det kan jeg hurtigt lige gøre. Ja, der var den. Ej, hvor er det sindssygt, mand. Er det her ikke det sygeste, jeg nogensinde har set? Skulle den have været længere ned, eller hvad? Det skulle den da bare ikke i forhold til høget. Fordi det ligger jo her. Det kom under jorden, hvis jeg satte den længere ned. Eller også er det fordi, at jeg selv lige skal lege lidt med terrænet her. Sådan, at jeg måske lige gør sådan der. Bare lige de her steder. Jeg skal lige have intensiteten skruet lidt ned, så jeg kan styre det her. Sådan noget der. Jeg kan jo selv bare lige buffe det lidt op her. Ja, så ved jeg, at de gerne vil have kort græs. Det kan også være, at vi lige skal tilpasse. Ja. Terræn, kort græs, ikke? Kort græs, ikke? Og lidt jord, var det ikke det, de var allermest vilde med? Ej, okay. Det er gakkelagt, det her, mand. Måske noget lys. Hvad sker der for den der episode? Var sådan lidt fail. Der skete ikke rigtig noget. Nu sker der rigtig meget. Ej, hvor var det også sjovt, jeg sagde. At vi skulle have shelter, og så finder jeg det her så sådan lidt... Jamen, det tæller også lidt som et shelter. Det er et dragon shelter. Og så er det rent faktisk et shelter. Det er jo for sindssygt. Jeg skal have sådan noget... Hvad det hedder? Spot? Det hedder... Hvad fanden er det hedder, det lys der? Åh, de der kraftige lys. Hvad de hedder? Jamen, det er ikke dem her. De er kraftigere endnu. Men nu tager vi lige dem her. Fordi det kunne være ret fedt, hvis man sådan kunne... Hallo? Hvorfor fik jeg ikke lov til at kopiere den der? Bare lige tage den ene der. Kopiere den. Ja, tak. Jeg tænker nemlig bare det der med at få lidt lys på tænderne. Kunne det ikke være meget sejt? Altså bare lige prøve lige at sætte den, og så... Jeg har lige nøjagtigt fået sådan lidt lys op på bisserne her. Kunne det ikke være meget sejt? Det kan godt være, det er helt fail det her. Jeg ved det ikke. Ej, det ser også det ser helt dumt. Ej, det ser helt dumt ud. Ej, det kan jeg ikke lide. Det var ikke noget, jeg kunne håndtere. Men shit, det er fedt, mand. Shit, det er fedt mixtape ud i 2025. Det er sindssygt, mand. Det er godt nok en stor indhegning, de har. Den her indhegning, den er nu 4.300. To voksne pumaer, hvad har de brug for? De har brug for 800. Den er sådan fem gange så stor, som den behøver at være, den indhegning her. Ja, ja. Ja, ja. Lad os lave lidt mere sådan barkflis. Hvad skal jeg bruge det til? Lad os lige få krydret det lidt op her. Med noget bregnetræer og noget lækkert, ikke? Dem skal vi lige huske, dem kan de jo sådan set også klatre i. Og med klatre mener jeg, at de kan klatre op i toppen af dem, og så kan de hoppe ud over indhegningen. Altså det gør de. That's how crazy they be, man. That's how crazy they be. Løv er ved at nedkomme, afkomme og udkomme album igen her. Hvilket er lidt crazy. De despawner bare konstant ind i det der vandfald der. Okay, det gør jeg lidt mere. Og så skal vi have lidt mere grøn på jorden også. Men det hjælper på det, det hjælper på det. Jeg bliver nødt til at se de her unger her. De sidste unger, jeg får presset ud af hende her. Har du fået en... Det er en albino-unge. Hva? Både dig og faren er sgu da... Ja, så skal der være nogle recessive gener, der er kommet. Fordi både dig og faren er sgu da almindelige løvefarvet. Nå, hvem har vi så fået her? Vi har fået Runaku, en sød lille han her.
Hvorfor er det, de har så lav immunitet? Det fatter jeg ikke. Har jeg fået de her løver fra samme suge? Er det indavl? Hvorfor er det... Han har 100% immunitet. 100% immunitet. Hvorfor er det så, jeg får 50 immunitet på alle mine unger? Hvem er det her? 50 immunitet? Det er fandme, fordi de er søskende, dem her. Det skal kraftedeme ikke undre mig. Hvor er I fra? Oprindelse Hyatt, født i fangenskab. Du skal ikke sige, du også er fra. Please, hvis hende er hun også fra Hyatt. Det er hun umiddelbart ikke. Men hvorfor bliver alle mine unger så født med 50% immunitet? Det er så lidt træt af. Mandala. Altså i forhold til, hvor gode stats forældrene har haft, så synes jeg faktisk ikke rigtigt, at ungerne har været sådan noget at prale af overhovedet. Jeg synes virkelig ikke, de har været noget at prale af. Ej, hvor ser det bare sindssygt ud. Lad os lige få lavet et skilt mere. Er det for langt? Ja, det er det. Er det sådan noget der, eller hvad? Ja. Og hvordan er det, man gør med den tekst, der... Hvordan gør man det? Jeg skal have markeret teksten på en eller anden måde. Hvordan gør jeg det? Så skal jeg lige flytte den her lidt, så jeg kan komme til. Ja. Fordi så kan jeg forhåbentlig få markeret det her lort her. Der! Kopier. Ej, vil I ikke nok flytte jer lidt, mennesker? For helvede. Og så skal jeg have det skubbet ind, så at man ikke kan se træet, men kun bogstaverne. Ej, okay, det er faktisk sindssygt nok, han har lavet det sådan. Så nu kan man ikke se træet, man kun se bogstaverne på skiltet. Ej, jeg gemte ikke, eller hvad? Ej. Der, og så op. Ja. Perfect. Og så skår vi. Så skår vi her med Dragons, den her. Det er ikke meget sejt, hvis det kan være der. Jo, det kan det. Dragons, den. Og så skubber vi lige den her plade tilbage på plads igen. Ej, hvor er det fedt. Dragons, den. Der er så godt nok ikke lige nogen pil. Ja, der er så ikke lige nogen pil, godt nok. Så Dragons, den, det er lige ud. Giver det mening? Nej, det er det jo sådan set ikke. Det er til siden. Og det skal vi lige have lavet den pil der. Ej, okay. Hvor ser det bare gak ud, mand. Er det her ikke det fedeste? Prøv lige at lade mig vide i kommentarsporet. Er det her ikke det fedeste udsmykning, I har set i jeres liv? Og det fungerer som shelter. Hold kæft, det er fedt, mand. Det synes jeg virkelig er fedt, der. Sådan helt latterlig fedt, mand. Jesus, det er sejt. Jeg er fuldstændig solgt. Det eneste, jeg er træt af, det er, at indhegningen den er lidt for stor til min smag. Masser af stresser igen. Jeg tror også lige, vi skal have fundet noget mere ly til dem, der kan ligge her i midten. Og fylde lidt af pladsen, fordi de er meget stressede. Der er bare helt almindelige stone shelter her, som vi allerede har downloadet. Vi har masser af shelter allerede i spillet. Vi behøver måske ikke engang købe noget. Tropical rock shelter er der også her. Altså, vi har masser af shelter. Jeg tror bare, jeg kan skrive shelter. Så har jeg downloadet mange ting, jeg kan bruge. Men tropical rock, det er simpelthen stort. Det er for stort. Den her, den er fin. Den er super fin. Lad os bare tage den. Så kan vi lige flytte det træ her lidt. Det der, det er super fint. Så er der også lidt shelter her. De bliver nemlig rigtig nemt spooked, de der pumaer der. De bliver rigtig nemt stresset. Lad os lige få jorden lidt op her. Nå, det må jeg så ikke på grund af vandet. Burde jeg egentlig ikke lige fjerne vandet? Så jeg kan få terrænet lidt op her, så ikke det. Sådan der, ja. Nemlig. Og så kan vi køre vandet igen. Bum. Ja. Cool.
en stor, stor, stor indhegning. Hvad tænker folk egentlig? Hvad er folks tanker? Prisen på zoen er fin. Jeg får brug for en paraply. Åh nej, hvor køber jeg en paraply? Okay, så folk er meget opmærksomme på regnen. Men der er ikke nogen, der sådan siger noget om pumaerne. Det er rart at se, at pumaen ser så glad ud. Pumaen ser stresset ud, så tænkte de så lige øjeblikket før. Okay. Jeg vil beskrive udsigten til puma herfra som OK. Ja. Men det er også fordi, den bliver så stor indhegningen. Og jeg går ikke ud fra, at de må være mere end to. Må de det? Fordi jo flere der er, jo større er chancen for, at man rent faktisk kan se en, når man kommer. Nej, de må kun være to. De må være en til to. Og det er en han og en hun. Altså, man kunne jo også reservere den her indhegning til et andet dyr, og så flytte pumaerne over i en ny indhegning, en mindre indhegning. Og så smide noget andet ind her. Måske nogen, der kan også... Ja, de behøver ikke engang kunne klatre. Vi kan også bare fjerne det her igen. Men nogen, som har brug for lidt mere plads. Ja, hvor er det bare så latterligt fedt, det her. Hvor er det bare så latterligt fedt, det her. Jamen, det er så sejt. Anyways, ladies and gentlemen, jeg håber, I vil like videoen. Jeg håber, I synes, det var et underholdende afsnit. Der skete ikke så meget den første halve time, der hyggede vi bare. Men jeg synes virkelig, vi kom efter med den her indhegning. Skriv lige en kommentar, hvad skal vi gøre med den her indhegning? For jeg er ikke sikker på, den er lavet til pumaerne. Det kan også være, at vi skal korte den af, og så bare slette hele vandfaldsområdet, måske. Det skal være mindre i hvert fald, så der er større chance for, at man rent faktisk ser pumaerne. Det er det, jeg tænker. Tak fordi I set videoen. Husk at like. Vi ses i den næste episode.